Hva sier du når jeg kommer? Hva kommer du? Han 16 år som er råkning. Ja. Ja. Har det været den skarp? Ja. Jeg har lagt mærke til, at jeg skal ryge. Han genererast. Ja. Stændig andre film nu. Ja, så gør den sådan, ja. Og så, den prøver på at søge over til højre side, gør den ikke? Ja, det er godt, det Ja. Så. Og det er simpelthen på grund af manglende tandpleje. Altså, tandspidserne skal væk, og vinkelen og højden på de her kindtænder her. Kindtanden den er helt flad og for høj vinkel. Ja. Så når du kommer ind med hvid, så prøver du på at styre på en tand, der er alt for kantet og skarp. Så er den for høj og har den forkerte vinkel. Okay, og det er den tand der... Det er simpelthen tandspidserne herude, der gør det, ikke også? Ja. De her tandspidser, der sidder herude, så når fodtøj kommer på og bidet kommer i der, så laver den de sår derinde. Okay. Der kan du se sår der og længere ind også. Så. Hvad kan de her instrumenter i forhold til den fin, som dyrlægen normalt har med? Jamen, dyrlægen har sådan en håndretspær, sådan en. Ja. Den her, den drejer, den er meget mere positioneret, det vil sige, jeg kan rette vinkler og højder, lige præcis bestemte steder. I stedet for, når han gør sådan her, så er det jo kun så er det over det hele. Her. Det er jo kun ud mod kinden. Den her, den kan lige præcis rette her og her og her. Og rette den vinkel, Okay. Og hvad er den der sjove spidse en? Er det til tandsten, eller hvad sagde du? Eller er det også til? Det kalder man en applecore, den ligner et æbleskrog. Den bruger jeg til at runde af med. Det vil sige, den rettede jeg vinkler højder med og fjernede spidser, og den her, den runder jeg af med, så den bliver dejligt blød og rund, som du kan mærke der, at der ikke er noget, der er spids og skarpt. Okay. Det er det. Ja, så kommer nok til linjen. Det her, det er det, man kalder hængstetænder. Ja. Det er hængstetænder. Det er en tand, hængste og vallakker bruger til at bekæmpe hinanden med. Men i det, de går som vallakker, så har de ikke så meget temperament, så går de og leger lidt. Ja. Så det, jeg gør, det er, at jeg korter den lige en lille smule, og så bliver det ellers fint under af her bagefter.
I højde. Og det blev fint rundet af her. Det samme herovre. Den er kommet ned og har den rigtige vinkel og den rigtige højde. Ja. Og så ellers heroppe i overmunden, så har jeg fjernet tandspidserne, rundet af herude foran. Det her bid kommer til at ligge. Så prøv at stikke hånden ind og mærke, så ellers ud mod kinden. Jeg kan åbne lidt mere, skal jeg det? Ja. Den har døvelse. Ja. Prøv at mærke i undermunden, der kan du mærke, at den første kindtand er for høj. Den passer. Ja. Den har den rigtige vinkel, og den har den rigtige højde. Ja. Og stadigvæk kan man mærke strukturen i tanden. Ja. Hele vejen ind, så den kan male fodret. Ja. Han lurte ikke, jeg ved, om tanden er gløyer, som der fundet. Ja. Ligesom når vi sælger ved tandlægen, og han bruger det der blå papir. Ja. Det gør jeg på samme måde her, bare ikke med papir. Jeg kigger ind først, rasper, retter og kigger ind igen, og så lytter jeg. Så hvis der er for eksempel en tand, der er for høj, så vil den ikke sige, så vil den sige, fordi den støder på, og det gør den ikke. Så den er rigtig, rigtig fin. Den kan holde et års tid, så skal den kigges på igen. Jeps. Hända till cirka 22 år. Okay. Og se hvor meget tand der er i undermunden i forhold til i overmunden. Der skal være lige meget tand i undermunden, som den går helt derop. Så når du vil prøve at ride på hesten, så vil du prøve at styre på den her alt for høje kindtand. Ja, synes det var. Og det samme herovre også. Så Den bär göra något, så? Det är bara 2 och 8 år. den første kindtand er for høj og forkert vinkel. Det er ligesom den anden. Men den har så ikke rigtig sådan store sår eller noget, men hvor meget rider på den? Nej, det er over. Gang imellem. Ja. Og så har ondt. Okay. Han trimmer den ikke, så tror jeg for fast. Så det... Så det er i overmunden og i undermunden? Eller? Ja, det er undermunden, der er meget for høj, ikke også? Og så er overmunden, der er meget kort. Den er meget kort, ja. Ja. Så her går linjen rigtig, og så går den ellers opad her, ikke også? Så. Ja. Det er jo faktisk sådan, det er der. Ja, der, ja. Okay. Her er den kommet ned i niveau og har den rigtige vinkel og fin rundet af herude foran. Det her bid kommer til at ligge, ikke også? Den kommer ind til en fin rund afrundet tand her, ikke også? Det samme herovre i den anden side. Kommer fint ned i niveau, har den rigtige vinkel og har den rigtige højde. Yep. Så kan man vælge og så gøre noget før, men ellers skal de bare have lov til at gå ind til de bliver cirka 3,5 til 9 år gamle, ikke også? Indtil de skal til at håndtere og så have bid i munden og sådan noget. Ja. Kindtand er lidt broget herude foran. Så, og det er simpelthen fordi den første. Der sidder også en nulletand der. Det er en nulletand. Ja. Så i løbet af et halvt års tid, inden for et halvt år, så skal den have smidt den første kindtand, altså mælketand, og der skal der komme en permanent tand. Okay. Det der er i, det er som sagt, at nulletanderne, der sidder det kommer til at ligge, når sådan at du har fat i grimeren eller så inden at den skal starte, så
så vil det være en rigtig, rigtig god idé at få fjernet udtænderne, og så når det resten for at en tilredning, så Hvis du lige kommer herned og kigger. Den har kindtænder, der er forskudt fra hinanden, og derfor laver den sådan en rigtig, rigtig stor krog her. Så den har svært ved at flytte kæben frem og tilbage. Den laver lidt sår herovre i kinden også, på grund af, at den er generet her. Og det samme herovre i den anden side. Du kan få briller deroppe. Prøv at se, om hun kan filme det, man skal forklare det der. Den her, den er forskudt i forhold til den her, så når den slider sideværs, så slider den ikke herude, og derfor laver den sådan en rigtig spids krog herude. Der har vi den. Så sidder der på krogen, og den bliver længere og længere og længere med tiden. Når hesten står med hovedet nede, så passer fortænderne sammen. Når hesten tager hovedet herop, så flytter den underkæben 6-8 mm tilbage. Så den maler faktisk en lille oval cirkulær bevægelse. Når den har krogen ude, så kan den kun gøre sådan. Og derfor bliver krogen kun større og større for hver år, der går. Og mærk den. Og så mærker I overmunden også. Hvordan krogen sidder der. Helt ude i kinden. Tror du, den har haft ondt, eller? Altså nu kan jeg jo se, at den trives rimelig ok, at den ikke er tynd, men der er ingen tvivl om, den bliver begrænset i at som man siger, trives rigtigt, ikke også? Så. Prøv at stikke hånden ind og med, i forhold til før. Man lægger så lokalt på nogen tid. Det er jo den der spray til testen, så lokalt. Jag kan inte göra det. Så skulle det gå till några dagar. Kanske jag inte känner så ord som jag. Ja. Glömde teacher. Mærk det. Og nu er den kommet helt op, og nu kan den flytte kæben frem og tilbage, så når den skal male foder, det gør den i en lille oval cirkulær bevægelse. Og det kan den gøre nu, fordi nu har den ikke krogen der og sidder. Du är sviken, vad är roligt? Du kigger her på undermunden, så kan du se linjen her, der er så hele vejen over. Når jeg nu kører lige tænderne ned her i overmunden, så skæver han være. Nu retter jeg så den i overmunden også, så det kommer til at passe. Så er der en lige linje. Kan du se, hvor skæv den er? Okay. Når du kigger her, så ser vi her. Herover er den faktisk lidt kort, og så bliver den længere og længere. Så den falder en lille smule. Den er ikke lige. Kan du se det? Ja. Det er ikke fordi det sådan er helt vildt meget. Når vi så kigger her på den bagerste kindtand, eller den bagerste fortand, så går den herhen, og så går den her ned og låser. Så linjen den burde fortsætte længere ud. Og det er fordi den her den er bredere end den her. Så går den ind og låser, så når hesten står med hovedet nede, så passer fortænderne over for hinanden. Når hesten tager hovedet herop, så skal den lave et overvide, som den også gør her. Men den bliver begrænset i at flytte kæben længere tilbage, fordi den er der. Det er bedre, hvis det her er prøvet at som nogen gør. Ja. Så kan jeg ikke lade ja, så kan jeg jo, man kan jo lov til det, så lov til det. Tænderne er her i overmunden der ser man, at den er fin rundet af. Vinkel og højden passer hele vejen ind. Vinkel og højden passer hele vejen ind. Fin rundet af her. Tandspidserne, der er fjernet ud i siden. Den rigtige vinkel og højde er fin rundet af her. Prøv du at stikke hånden ind og mærke nu, i forhold til før. Så helt ind med hånden. Ind. Helt ind med hånden. Også tommelfingeren. Så ud mod igennem. Kan du mærke det? Ja.
Nu er den rigtig fin. Søger du? Hvor er en anden? Okay, det har... Ja, Lankerplan. han for lang. Så kommer sådan en midtlerløv. Okay. Den har meget, Den meget har- hvide tænder, hva'? Ja. Der er faktisk. Skal den smiler? Porcelænshvide. Det er faktisk, ja. Det er en hvide. Jeg kan godt prøve at tage billeder af. Det ser lidt sjovt ud. Så mangler et batteri, så det kan jeg ikke. Ja, ja. Så den er helt flad i forhold til at være vinkelrigtig. Så... Ja. Jamen ellers er det jo sådan som mest ridekomfortmæssigt, vi kan forbedre den. Det er tandspidser, bidesæde og justeringer, især den her første kindtand i venstre side, der er for høj. I højre side, der er den faktisk sådan rimelig ok. Så. Nogen, der skal prøve at mærke? Prøv at mærke, især herovre den side, kan du mærke, hvordan den er for høj. For neden? Ja. Ja, meget for høj. Den ligger også meget spids, den første. Ja, lige præcis. Det er der bide kommer til det. Ja. Men det er altså ikke det, der generer mest med hensyn til at tykke. Jo, det er, som du siger, den har lidt svært ved at flytte kæben frem og tilbage, når det er sådan, at den har den der for høje kindtand der, ikke også? Ja. Det är han mormor innan så jag har inte undrat hur han var något. Så nu har vi fået ordnet. Nu har vi fået ordnet tænderne, så nu kan vi se, at vinkelen og højden passer. Ja. Og der er fin rundet af her også. Oppe i overmunden, tandspidserne er fjernet ud mod kinden. Ja. I den anden side er der også fin rundet af her. Vinkelen og højden passer i den anden side også. Ja. Så prøv at stikke hånden ind og med. Den er i hvert fald klar, så kan den holde sig også.